Det er hver 2 skud hver. Hvis vi hører mere fra jer, så fucker jeg herop. CK-ansøg på mig selv. Jeg kommer ud fra en bygning, så jeg CK. Bum. Det kan du ikke. Shit, altså. Du må godt rejse. Kom. Jamen, skal du gerne sige? Du går hunde nu. Bro, det er ikke mig, der har gjort det. Jeg ved Men hvorfor er det. der ikke nogen inde? Der er nu tilbage. For satan, undskyld, jeg ikke for det. Han sidder og modder, ham der, han sidder og modder. Ja, det kan lige se, hvad du laver. Hvem? Nej, den modder. Ham der, ham der er der. Adam. Nå, så. Au, for satan, yes.